Hej og velkommen til et nyt afsnit af The Sims 4 Drømmehus. Og vi er på vej til at holde en fødselsdagsfest for lille Mason her, som bliver barn. Og vi skal til at invitere nogle gæster. Og jeg vælger lige nogle af de her. Det er nogen, som har mødt på det der midnatsmarked. Og ham her, jeg ved ikke, om han er nabo, eller hvad han er, men han er bare dukket op, du ved, og så er de bare sådan helt ud af det blå, sådan begyndt at flirte lidt og sådan noget. Og de er jo kompatible, jeg ved ikke, om det lige er det hedder, men og så er der hende, så er der ham her, som er faktisk er hendes chef fra arbejdet af, og de har også et eller andet køret, jeg ved faktisk ikke helt, han er bare sådan... Ligesom ham her, Danilo, jeg ved ikke lige, om det er udtalt rigtigt, men altså de dukkede bare op fra start af, og så er det bare kørt, og jeg har ikke rigtig kontrolleret, at hun ligesom har valgt at have noget kørende med dem, så det er faktisk helt hendes egen idé. Hun har været på arbejde nogle flere gange og faktisk stiget i graderne en gang, så vi har fået max de her næsten 6.000 tjent op. Og vi havde også lige lavet en fødselsdagskage. Jeg tror vi sætter den her over. Sådan. Hej Caroline, vi vil gerne have dig som medlem i idolerne. Idolerne. Hvad siger du? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Nej tak, jeg er ikke interesseret, selvom jeg vil godt være ven med hende. Men vi kommer lige fødselsdags ting. Og så skal vi lige sig hej til gæsterne. Hvem er Gunther? Jeg ved ikke lige helt, hvem de er. Hvor er vores gæster? De er der. Jeg ved ikke, om de kommer ind. Skal vi lige sige Gunther? Okay, jeg kender ham ikke, og han er sådan lidt mopset. Skal vi se. Vi skal i hvert fald lige hilse på Erik. Sådan. Skal vi starte med bare at pusse lysene ud, eller hvad? Fortæl vittighed. Vi fortæller vittighed. Sjove fortæl vittigheder. Fortæl en vittighed om rumvæsener. Få Simon til at danse på samme tid. Ej, jeg har ikke nogen jeg har ikke noget musik. Her er sjov vittigheder. Til noget sjov kropsbehåring. Jeg ser om jeg får den der. Så kan vi måske bagefter. Der var den ene. Så kan vi måske skal lige vælge Mason her. Sådan. Spil et spil med fødselsdagssimmeren. Jeg beder om hjælp til at puste ud. Caroline. Så nu spiller vi jo lige den her. Skal vi lige sådan der. Hjælper lige lidt på vej her. Gæst. Sådan, pust ud. Sådan, pust ud. Her drinks. Jeg har heller ikke nogen bar til at lave drinks, så jeg ved ikke lige helt, om den her fødselsdagsfest bliver helt succesrig. Ja, sådan er det jo i start. Så, Mason. Jeg tager lige et billede. Tager lige picture. Sådan. Nå, vi kom derop på bronze i det mindste. Spil et spil med fødselaren. Hvordan spiller vi et spil?
Så vokser han op. Mason, han var kræsen, og han er meget... de har også sådan et forhold med, at de godt kan lide ballade og sådan noget. Og så hvad han lige skal. Jeg synes altid, det er svært at vælge. Kunstnerisk, mental, vidunderbarn, gerne være den klogeste i løbeskolen. Torisk, den er simpelthen gerne være legesyg og kvik. Det passer måske meget godt. Den er simpelthen vil gerne snakke med alle og få nye venner. Og så er der multi, så er der dem her. Kreativ geni, krop og sind, Vesterbog, krop og sind, pyjamas, fest, abe, på legekaptajn, vild med aktiv lege sammen med vennerne. Måske skal vi tage den. Og en. Altså før var han kræsen. Øvelsegærmester, som er den nye. Øvelsegærmester, som er den nye. Hvad hedder det, som der kom med den der Happy Home. Så... Men den kan selvfølgelig ikke have. Kreativ. Ja. Nej. Genbrugs. Altså han, vi spiller jo ind i den der nye tilleje nabolaget. Jeg kan faktisk ikke lige huske, hvad nabolaget hedder. Men moren, hun har jo landsbybarn, ikke? Så jeg tænker, det skal han ikke være. Og... Men han, hvad kan man sige, han er jo kræsen, så han kan jo godt være vegetarisk. Han ved det ikke. Stændig, jeg ved ikke lige helt. Der er ikke rigtig nogen her. Altså, den passer lidt på den kredsen. Det er det samme billede. For Celtics slåskampe. Vælg en stræben og en egenskab for at erstatte egenskaben kredsen. Automan. Fordi... Hvis jeg har en idé, hvilken han skal, så kan vi jo altid slette den og bruge og købe en anden. Fra idéer, så kom med det. Jeg tror, jeg vælger den her kleptoman her. Og hvis I har en anden idé, som sagt, så kan I vinde, eller så skrive ned i kommentarfeltet. Vi tager den her. Og det var Mason. Hej Mason. Han blev da okay. Nå, lav drinks. Altså, jeg kan hverken lave drinks eller noget som helst. Så jeg tror ikke rigtigt, vi kan få højere der. Spil et spil. Spil et spil. Det ved jeg ikke lige helt. Med fødselsdagssimmeren. Måske kan vi spille... Jeg ved ikke. Måske kan vi spille kuglespil. Hvis nu, at vi giver ham en gave. Vi giver ham en gave. Hvis jeg ved, hvordan jeg gør det. De bedste venner. Jeg ved faktisk ikke lige helt, hvordan jeg... Social udvikling. Hvordan giver jeg det? Det burde jeg da kunne. Gigao. Kan jeg snakke en så bare så hobby? Stor dybe tanker. Jeg tror, det må være her i fjerdag. Okay, jeg ved det faktisk ikke.
Giv gave. Hvordan giver jeg en gave? Omsorg. Giv gave her. Venlig gave, fødselsdagsgave. Fødselsdagsgave. Og vi giver ham sådan en, nej, ikke sådan en klassisk kugle. Han skal have den anden. Han skal den anden. Hvis jeg kan vinde den, der var den havet af kugleskørt. Sådan. Sådan. Der var lige et lille fødselsdagskys der. Jeg tror, at vi herovre skal se. Jeg tror, det er... det var det andet sted, jeg boede. Der havde de kugle, sådan en... Jeg satte der også den kugle ting der. Yes. Som hun fik i julegave. Jeg kan ikke huske, om det var ham. Se på noget derinde. Se mig, der leger i nærheden. Men hvordan spiller han så? Hvordan kan hun se? Spil med glaskugler med Alexander spøg. Hvorfor kan hun... Er det ikke, kan voksne ikke spille? Okay. Så spiller han bare. Men så får jeg nok ikke den der. Og hvad kan jeg så gøre? Hvad kan jeg så? Musik. Jeg har ikke rigtig andet. Jeg reparerer lige den her. Jeg har ikke rigtig andet. Kom klar, musik. Musik. Jeg har min høretelefon. Den kan jeg jo ikke bruge. Hør musik. Høretelefoner. Lyt til. Placer i verden. Altså, vi kan jo ikke høre alle sammen på det. Lav drinks. How do I make drinks? Så skal jeg jo også have noget fra... en eller anden genstand og sådan noget, og det har jeg ikke. Men måske kan jeg lige købe. Så bruger jeg mine penge. Hey. Fik også en her. Fik en bedste ven. Nå, spiller han? Yes, han spiller. Yay. Så bliver vi venner med Alexander. Spøg. Jeg ved, om han vinder her. Jeg tager lige et billede. Ej, hvor er de bare cute. Ej, hvad sker der der? Hvad sker der? Ej, prøv at se, det er det, jeg mener. Uden nogen form for noget som helst, så gør de alle de der ting. Og så er der Kiet, min chef. Tak for dit råd. Det var så lidt. Han er meget flyttende. Sådan nu. Nu smider hun lige den der ud. Vi laver også lige denne her. Reparer. Og... pust til perfektion. Fødselsdagsfest gennemført. Det var ikke særlig meget, vi fik. Ærgerligt med festen, men du har trods alt fået en bog af en af gæsterne. Den ligger i husholdningsinventaren. Okay. Så har vi da i mindst også den, vi ligesom kan slette. Og få nogle penge ud af. Fordi at jeg tænker også, at vi skal til at se, om vi kan renovere lidt på huset. Nu har jeg i hvert fald sparet op. Og det er jo vores formål, det er at... eller hovedmål, det er jo at...
at lave vores drømme hjem. Vi har som sagt også været igennem jul og holdt jul, og der fik vi også nogle gaver, som jeg har slettet eller solgt, hvis man kan sige det sådan, og har fået penge for. Man kan sige, at jeg laver jo stadigvæk mad og sådan nogle ting. Nu kommer lige den her i køleskabet, så den ikke rådner. Så har vi det mindste det. Og vi har selvfølgelig også, vi har plantet nogle blomster her, som hun også tjener lidt på. Og så er der selvfølgelig hendes, hendes job, som hun også er stedet i. Men kriminalbetjent niveau 6. Og nu er Mason, han er jo blevet ældre her, så han skal selvfølgelig også have en ny seng, og jeg tænker, hvis der er råd til det, så skal vi i hvert fald lave noget af hans værelse nu også her. Så lad os gå i gang med det. Og festen, ja, den blev så god, som den nu kunne blive. Så han har lige sin ven på besøg her. Men lad os gå i gang. Jeg sletter lige, det var bogen vi fik, og det her, det er nogle genstande, vi har fået fra arbejdet af. Altså en flagstang og lidt, jeg ved ikke, om det er noget, jeg skal bruge, altså om vi skal have flagstang. Det er jo lidt politiet flagstang, så jeg tænker bare, men den koster, what? Jeg tror, vi sælger den, selvom... Og vi fik et sikkerhedskamera. Og det er virkelig nogle gode ting. Og bare glem det barrieren. Har vi også fået. Og vi fik en et opslagstavle. Eller sådan nogle billedrammer inde i hinanden. Det er godt nok nogle dyre ting, jeg får her. Så får jeg næsten 10.000. Og en stol og bogen. Så næsten 10.000. Og så skal jeg lige slette juletræet også. Så 10.000, lidt over 10.000 fik vi. Så lad os, jo, og sengen skal vi heller ikke have. Jeg tænkte umiddelbart, at værelset skulle være her. Men jeg tænkte også at rykke værelset lidt, så det blev lidt mindre, fordi han har ikke brug for så stort et værelse. Så vi rykker lige. Fik jeg gjort det? I kan lige få lov til at få en undskyld, en lille rundvisning. Jeg har placeret døren der til værelset, og så har jeg rykket vores skilt her fra hendes forfremmelse. Og så hvis vi går ind her på hans værelse her. Det er ikke så lyst. Men der har jeg gjort nogle ændringer. Han har fået lidt farve på væggen. Han har fået en seng. Og så har han fået et skrivebord. Jeg har ikke givet ham flere ting. Så jeg har ikke brugt alle pengene endnu. Så kan vi måske spare lidt mere op. Bliv venner med Ki. Nej. Stjæl en genstand. Hjælp. Og så skal han sove. Jeg tænker lige, at han lige hurtigt skal ud på toilettet. Men som sagt, ja, det er hans værelse lige pt. Og jeg håber, at I vil kommentere ned under, hvilke værelse jeg skal starte med. Om det skal være soveværelse, køkkenet eller badeværelse. Så det må I meget gerne. Så jeg skal lige se, hvad han har. Høj selvtillid, milepæle. Lille pæle, første glaskugle sejr, yeah. Lær at køre på cykel.
fejret fødselsdag. Ej, det går bare rigtig godt. Og fik en bedste ven. Perfekt. Det er jo nok ham Alexander her. Caroline, hvad har vi fået nu her? Åben profil. Det må være noget minder her. Dybt forbundet, beundret. Caroline har følgende fornemmelser om Mason. Dybt forbundet, de er tæt knyttet. Energisk af støtte. Da Mason havde allermest brug for støtte, var Caroline klar til at opmuntre. Ja, se, så forholdet det er meget eftergivende, så de virkelig, altså de er jo også bare to, der virkelig holder sammen og det hele. Bedste ven, god ven. Det er et solidt forhold baseret på tillid og gode venner. Yep. Så det er jo alt sammen godt, så jeg tænker, at du lige skal sove i din egen seng. Til din seng. Sådan. Vi gør det lige først sådan der. Så. Sådan. Og klokken den er 8. Det kan være Vivian. Jeg ringer for at fortælle dig, at din tip Olle Grandfætters forhenværende svigerinde småfar er gået bort, og af en eller anden grund han efterladt betragtelig arv til dig. Vil du tage imod den? Altså, det er en meget god måde at få penge på, men jeg ved jo også, at det gør sådan, så at de pludselig har brug for at finde en anden partner og blive gift, og det er ikke lige helt mit formål lige pt. Så enten så kan jeg sige, at der er nogle betingelser, og på den måde så får jeg også nogle kontanter, eller jeg kan sige nej tak, og jeg tænker måske, at altså, vi skal jo spare op. På den her måde, så får jeg jo ikke rigtig mange. På den her måde, der får jeg i hvert fald nogle penge. Så jeg tror, at spørger, om der er nogle betingelser. Så får jeg i hvert fald 2.500. Og Mason, han er på vej til at gå i seng. Og jeg lærer også lige Alexanders spøg at kende her. Hjem. Så lavede jeg et ekstra rum her. Jeg ved ikke, om det skal være et toilet, eller om ja, så det her det kan blive et værelse i stedet for. Så har jeg i hvert fald tre rum, og så er der mulighed for at komme en forøgelse, hvis chancen byder sig. Man ved jo aldrig. Og så har jeg kommet en lille væg her, fordi det tænker jeg, det kunne være en meget god idé lige at gøre. Og så har jeg plantet en ekstra plantekasse, fordi jeg kunne godt tænke mig at plante nogle store afgrøder. Ja, det er faktisk primært det, vores hus skal se ud. Jeg ved godt, det er lidt mørkt.